Ja, goddag. Det er nede fra Kattekirkegården. Jeg er bange for, at jeg har en dårlig nyhed. Christian, vi kan jo rigtig godt lide telefonfis. Men der er ikke rigtig nogen, der laver det mere. Nej, det er der ikke. Men vi er gået i gang igen. Vi er gået i gang. Nu ringer vi op til en af jer lytter, der har skrevet en besked ind. Så er der telefonfis, dog. Det bliver så grinerende. Vi skal bare lige noget. Det er David og Christian inden fra Ganbo B3. Det er fordi, vi vil gerne lave noget telefonfis, men man skal bare lige sige det til folk først, når det er live i radioen. Så vi vil høre, om vi måtte ringe til dig om cirka 10 sekunder og lave noget telefonfis med dig. Det er godt nok. Super! Vi skal hurtigt spørge, har du en kat? Ja. Har du kat? Nej, det har jeg ikke. Okay. Har du en hund eller noget? Nej, det tror jeg heller ikke. Okay. Det er virkelig kanon. Det er super. Det er godt. Vi ringer til dig lige om et øjeblik. Hej. Ej, han kommer slet ikke til at se den komme. Nej. Ej, det er så fedt. Du tager den. Ja, jeg tager den. Okay. Det skal være seriøst. Ja. Det er Mikkel. Ja, goddag. Det er nede fra Kattekirkegården. Jeg er bange for, at jeg har en dårlig nyhed. Nå. Det er din kat. Ja. Min kat? Den har brækket begge ben. Ej. Jamen. Jeg har altså ikke nogen kat. Hvad? Jeg har altså ikke nogen kat. Undskyld. Det er telefonvis. Nej. Ej, hvor er det? Jeg blev helt... Ja. Ej, Hanna. Ej, det var godt. Ej. Nå, Mikkel for helvede. Du er i radioen. Ja, du er i radioen nu. Ha' en fed dag, mand. Ha' en fed dag. Ja, men lige måde. Hej. Ej, det er lige så godt som altid.